Hvad gider du ikke? Hvad? Det var skide tysker. Ej, Lenny! Lenny! Da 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 da. Ha! Du har ikke kamera. Lenny, hvad er klokken nu? Jamen, det kan jeg ikke. Må du vide, den dukker her. Klokken, den er... Ikke, mand. Klokken er lige, tror jeg. Nej! Her har du skadet min telefon, dreng. Hvorfor er du sådan, når vi er her? Drengen er syg, jeg gider ikke være sammen med ham. Du er ikke med det her! Her er de fleste ulykker sker faktisk på vejen, kammerat. Hvad fandme ikke der? Hvor barnlig er du? Du skal ikke sparke mig i røven. Må du selv plads med? Men hvis du siger hej til kamera, så stopper jeg. Så får jeg spyt ud af munden på dig. Ej, lad mig bare sige hej. Jeg skal nok lade mig filme nu. Jeg gider det ikke. Det er censureret, Lenny. Nu. Stavstangen. Søren kan godt blive sur. Ja. Prøv lige at slappe af med de ben der. Lad mig bare sige hej. Bare sige hej. Kom nu, Lenny. Den er stoppet, Lenny. Den er stoppet. Her, hvor barnlig.